Hvad for noget, folken? Som I nok kan se, så er der en del af jer, der ser min video, men faktisk ikke er subscribet. Skal vi ikke lige ændre på det? Vær bedøvende og tryk subscribe i dag. Kalder alle omvendte bananer. I dag er vi inde på OMTV. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, men følg med. Ja, hvad så, bror, mand? Hvad så, bro? Du hygger, ja? Yeah. Bro, hvor har du fået de der briller fra? Fra... Yeah. Stile, bro. Lad os lige få dem, man. Kan du ikke lige sende et link? Bare give dem gennem kamera. Nulla, bro. Du må få dem. Må jeg få dem? Ja. Svær. Hvor bor du hen? Jeg bor i... Det er langt væk, bro. Du er fra Jylland, her? Nordjylland. Nordjylland. Ej, mand. Pis. Prøv lige kig i det der... Bro, kig i spejlet bagved her. Haha. Hvis det er sgu da bange for TikTok, bro. Hvad for noget her? Er du i tvivl? Ven, er du virkelig i tvivl? Ja, min kammerat er så sviner mig til og siger, det ikke er dig lige nu. Jeg prøver op en start. Men hvad fanden laver du på Omi lige nu? Bliver du så svær. Hvad laver du på Ome? Lad mig spørge dig om det. Jeg sidder og viser mine til små børn. What did you say? Hvad sidder du og laver her, dog? Hvis du ikke sidder og viser til små børn. For hvad er der med dig at vise til små børn for? Sindssygt. Så er det at rive pik videre til mine små børn. Bro, jeg kan ikke styre, hvad jeg er attracted til. Hvad er de forældre, du gør det her? Ja, det tænker jeg nok, bro. Min søster, hun støder det. Ah! For noget! Så sidder vi og gør det samme faktisk. Sådan. Så sidder vi bare på Mikkel. Hey yo, brother. Der har vi mig, brother. Bedøvende. Ha-ba-ba. Mig, brother. Hvad så, Dripkin? Hvad laver vi, bro? Sidder bare på at finde dig. Bro, når I har kampe, kan du ikke lige skrive til mig, bro? Jeg vil gerne komme forbi og se en af dine kampe, faktisk. Ja. Så kommer BK og støtter dig, bro. Jeg har dig. Dem af jer, der ikke kender det der, ikke? De er min elskede. Jeg ser ham ligesom min lillebror, bro. Ham der, ikke? Og jeg møder ham hver dag næsten. Bro, det her kommer også med, så du kan nå at redde det for dig selv, bro. Okay, jeg kan ikke lide mindre børn. Jeg kan godt lide piger på min egen alder. Jeg er nogle gammel. Okay. Sætter du mig ikke op? Jeg sætter dig op, hvis du ikke gider, selvfølgelig. Nå, jamen jeg gider ikke. Du gider ikke? Nej. Jamen så kommer du heller ikke op, bro, selvfølgelig. Mener du sidste? Nej. Hey yo, boys. Er der BK? Det tror jeg. Det får jeg i hvert fald at vide. Men det er ikke dig. Du snakker ikke lige så langsomt som ham. Ja, det er ret nok, bro. Okay, det er dig. Eller også er det ikke dig. Nej, det er ikke dig. Jeg er totalt forvirret lige nu. Ja, det er jeg også. Altså, jeg ved ikke engang, hvem, hvem BK er, man. Ej, du lyder som ham. Er det ikke ham, der siger det der bæbæ eller sådan noget? Jeg har sgu det igennem TikTok. Bæbæ, dit omvendte rejsekort. Det er ligesom det er dig. Nej, han går ikke med durag. Jo, han gør, for ellers har han ikke så flot wave. Det skider jeg på. Ligner ham. Ja, er du sindssygt ligner ham meget. Jeg får det faktisk at vide. Jeg får det at vide. Shit, han har den samme trøje på som mig. Også den samme trøje. That's crazy. Nej, what the f***? Vent, er det dig? Nej. Men jeg har hørt om ham. Jeg har hørt om jo, du f***ing er. Fordi han er live. Han har samme stol. Ja, og han har også lige lagt det der op på sin TikTok, når han sidder live. Så jo, det er dig. Vi er dumme, ja. Ej, hvor er vi ubegavet. Hvem har lagt hvad op på? Hvem har lagt hvad op på? Hvordan? Yes. Bro, boys, come on, altså. Altså. Vi er dumme. Altså, det tog ikke så lang tid. Det tog alt for lang tid. Hvor gik stolen og hans trøje? Det, jeg gik bare ind på hans profil. Det er så dig. Oh my fucking god, jeg har stadig tabt her. Jeg har set dig et eller andet sted. Jeg tror også, jeg har set dig før. Arbejder du ikke i Netto? Du laver sjov. Nej, så helt seriøst. Jeg har set dig i kassen i Netto. Du gad ikke at åbne en ny kasse, bro. Der var en lang kø, mand. Vent, du laver sjov. Nej, jeg har set det, bro. Du gad ikke at åbne en ny kasse, mand. Fordi jeg arbejder faktisk i Netto. Ja, det er det. Oi, Harry Potter. Jeg har fundet dig, bro. Hvad? Harry Potter. Det er Harry Potter. Venni, kan du ikke lige give mig... Kan du ikke gøre, så jeg kan gøre mig usynlig? Der er den her pige, ikke? You know, I like her. Så jeg vil gerne... Forstår du? Trylle mig over til hende hurtigt. Ja, ja, ja. Kan du ikke lige kaste noget over mig hurtigt? Har du skammer mig, bro? Du skammer jo! Nej, jeg skal lige ind i kroppen helt. Ej, det gider jeg ikke finde mig. Ved du hvad? Nej, vent. Ikke gå. Ah, hvad for noget? Og grunden til, at jeg ikke rejser mig op, det er fordi... Jeg har hverken bukser eller underbukser på, you know? Og det tror jeg ikke, I vil se. Ej, slap af. Tror I virkelig på det? Selvfølgelig har jeg bukser og underbukser på. Hvad tror jeg er mig? Er det VK, det der? Bro, jeg har brug for din hjælp, bro. Slap af, VK er blevet taget hostage, bro. Se, sagen er den, ikke? Jeg blev udsendt.
Forstår du? Jeg har brug for et nyt navn, bror. Ny identitet, det hele. Ny identitet? Ja, kan du ikke lige... Når BK han er færdig. Hvem er BK, bror? Oh shit. Ved du hvad? Der er så mange viewers, du. Jeg kan ikke... De to store fodboldpodcaster. Følg dem lige nu på YouTube. Vi har nye episoder, hvad man kan følge. Undskyld, jeg bliver nødt til at gøre det mod dig. Bro. Det er gratis viewers, Bro, jeg tror ikke helt, du forstår, bror. Det er mig og dig lige nu. Der er ikke andre, der ser det her. Hvad fanden ved du, hvad? Perfekt, bror. Du hedder Kent Bench. Det der, det er din nye Insta-navn. Okay. Det har det været kommet. Hvis du ønsker at lave TikTok, så laver du den her. Perfekt, man. Du ved, du har det helt nye. Du har ikke bare lige skrevet dine egne ting, vel? Jeg sværger det ikke af mig. Jeg hedder... Det var... Bro, jeg har brug for... Jeg skal også have en kone nu, så... Hvad skal vi gå efter? Skal vi gå med store bagparti eller store frontparti? Hvad gør vi? Jeg har altid det her koncept, ikke? Frontpartiet, det siger bare lidt mere. Fordi bagpartiet, det er sådan, det er noget, alle kan forstå. Okay, så frontpartiet skal vi gå efter. Men jeg ved godt, du gerne vil have det der bagparti. Sådan. Du ved, jeg kender dig. Jamen, jeg hedder Kent Nielsen. Jeg mangler bare en kone. Hvad skal min kone hedde? Det skal helst være en dansker, så jeg kan få papir. Nå, det er den Susanne Hansen. Susanne, ja. Okay. Hvor gammel skal hun være? Fordi... Men problemet er, at du ved, danskere, de har det der med aldersforskellen. Okay. Så... Jeg ved ikke egentlig, hun skal være 20 år ældre end dig. Ja, bro, hun skal være ældre end mig, så jeg kan få papir jo. Vil du sende... Ej, det er ham der, YouTuberen! Endelig! Yes! Yes! Bro, hørte I det? Endelig en, der ikke sagde TikToker, bro. Come on, we are getting there, bro. Og i chat, hørte I det, bro? Vil du lige få lige sende en sjov video? Jo, lad mig se den. Moomin butt has... Oh my god! Undskyld! Må hun vise igen? Nej, det må du ikke! Hej. Hvad hedder? Tag mig med til Joanna. Tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Skal jeg rappe for dig nu? Ja, gør det. Okay. Giv mig et beat, man. Kom on, man. Mig? Nej, det kan jeg ikke. Kan du bare begynde at rappe? Han var bare en lille knæk med en stor drøm og et håb om ikke at blive taget. En konkurrent, der hvem konkurrerer med tre brødre, der splitter dem mad. Panner de parter, det var der var grofast. Men det lyser mig lukket af spurgstads på at jagte din penge. Hop i seng. Hurtigt, hurtigt tage chopper med en sko, tage fart på ud af døren. Som om at de parter, de tjener sig selv. Sabe, vi lever i nuet. Nuet forsvinder. Tiden, du slår os i. Lad mig fortælle dig en smule om dit liv. Langt fra branker begyndte at skrive. Dengang det var penge, så vi tænkte på at rive. Drømmer var hverdag, en prøver ingen tvivl. Du var god til at rap. Det var flot, det var sejt, det var fiskefedt. Kan du sende 10 kroner på MobilePay nu så? Du kan få en 1'er. Der står bare, at du ikke har MobilePay. Nå, det var så. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Bedøvende hop-bop-bop! Come on, you already know.